Hej venner. Her i løbet af de sidste par dage, der har vi slået en forfærdelig masse status om en forfærdelig masse nye ting, som der er sket i Roskilde Strength Club. Så derfor tænkte vi, at vi lige vil lave en lille video for at forklare jer det hele. Og jeg vil gerne lige fortælle jer lidt om alle holdtræningerne, fordi nu har vi jo fået 2 nye holdtræninger, og vi er oppe på 4 i alt om ugen. Så jeg vil lige fortælle, hvad de enkelte holdtræninger er, og hvornår de foregår. Altså mandag har vi hardcore mandag fra kl. 18 til kl. 19, og der træner vi kerne- og mavetræning. Tirsdag fra den 7. april har vi How to Yoga, som er vores yogahold, fra kl. 17 til 18. Onsdag har vi vores løbehold, som hedder Out and Run, og de mødes ude foran INSP kl. 16, og det tager cirka en times tid. Fredag har vi God Røv og God Weekend, hvor vi træner ben, lår og baller, og det foregår fra kl. 17.30 til 18.30. Så det er det, og det foregår hver uge, og det er How to Yoga, yogaholdet, det er først fra den 7., altså fra næste uge. Og så vil Nikolaj lige fortælle lidt. Ja. Hej. Jeg vil fortælle lidt om vores indmeldelse. Vi har jo vi er i gang med at oprette en bankkonto, så vi kan begynde at sende fakturer ud til alle jer, der har meldt sig ind som støttemedlemmer. Så det er der pænt meget styr på lige om lidt. Det glæder vi os ret meget til. Og så for jer, der ikke har meldt jer ind endnu, så kan I gå ind på vores Facebook-side og klikke på coverbilledet. Der er der et link til vores indmeldelse, så det kan man gøre den vej. Ja. Yeah. Og sidst, men ikke mindst, så vil vi bare sige, at det er super fedt, at I kommer og træner med os. Og vi glæder os til at se jer til en forfærdelig masse flere træninger. Ja, der sker noget hele tiden, og det er pisse fedt. Ja. Ha' en god weekend.